I dag skal vi lave en espresso med en Bialetti Model Venus, og den består af 3 dele. Vi har beholderen til vand, så har vi beholderen til kaffe, og så har vi den øverste beholder, hvor den bryggede kaffe ender i. Vi skal bruge afmålt vand, 200 ml, som passer lige til kanten her, hvor ventilen, det er en sikkerhedsventil, den er. Det er selvfølgelig efter vejledningen, man fylder vand i. Så skal vi have noget kaffe i den her beholder her. Det er groft malet kaffe, som kommer i her. Det er også efter vejledningen. Finmalet kaffe, det kommer ikke til at fungere. Der kommer simpelthen for meget grums med op i den øverste beholder her, når nu den skal til at brygge kaffe. Vi sørger for, at det ikke er stampet, og vi sørger for, at der ikke kommer kaffe ud i kanten her. Det behøver heller ikke at være helt op til kanten, man putter kaffegrums i, fordi det udvider sig jo, og så begynder det at trykke op imod den her, og så kommer der jo så kaffegrums med op i kaffen. Så kommer vi låget på her. Og tænder for varmen. Så er det sådan set kun at vente på, at vandet kommer fra den nederste beholder op i den øverste beholder, og så er der sådan set espresso. Der er godt nok ingen indikator på, hvornår at den er færdig, men den giver en umiskendelig lyd, når der ikke er nok vand hernede i. Så står det ligesom og bobler, men det kan vi høre om et øjeblik. Imens så vil jeg lige sige, at der anbefales, at man ikke bruger sæbe, når man gør den ren. Og det synes jeg personligt giver lidt udfordringer, så jeg har sådan en svamp her, hvor jeg kun bruger den bløde side, som jeg lige bruger til at skrubbe indvendigt blandt andet jo, så man får den nogenlunde ren, fordi at bare skylle den, det synes jeg ikke giver nok. Men vi venter lige på, at kaffen bliver færdig. Der går et par minutter. Nu er espressoen klar, og man kan høre det på boblelyden. Så vi slukker for varmen og hælder kaffen op. Så der er lige til en enkelt kop, det når den er færdig. Det er perfekt.